Hej så folkens, og velkommen til. Mit navn det er DG, og velkommen herinde på MindLife-serveren. I dag havde jeg tænkt mig, at vi skulle simpelthen starte en ny serie op herindefra. Og jeg havde tænkt mig lidt Skyblock, fordi det er så lang tid siden, at jeg har gamet det spil. Eller det game mode. Og jeg tænkte, nu er der simpelthen tid til, at vi skal give gas på det. Så skal vi ikke bare komme ind på selve Skyblock-serveren her. Det tror jeg lige, vi gør sådan der. Så hopper vi herind. Og så skal vi simpelthen se, hvad der egentlig rør på sig. Vi skal jo have startet en ø op på den. Jeg tjekker lige rundt omkring spawnen og ser, om der er noget vigtigt. Noget vigtig information. Det er altid rart lige at kigge så godt omkring, inden man gør noget andet. Så skal vi se, hvad står der heroppe. Okay, yes. Det er bare sådan en yes. Lad os se her. Tutorial-område. Der må vi nok lige ned. Vi skal lige ned og kigge. Det skal vi. Og sådan er det, inden vi starter vores ø ud. Det er vigtigt lige at have styr på det hele. Og sådan er det. Det er jo et stykke tid siden, at jeg har spillet det her game mode her, så lad os se, hvordan der var ledes. Det hele det spillet ud. Jeg ved ikke, om vi skal bare skal tage herud. Din egen ø. Generelle kommandoer. Jobs join spawn. Warp spawn. Warp shop. Trade. Og alt det der. Yes. Island. Yes. Island invite. Leave. Make. Leader. Restart. Og alt det her lækre her. Det ser satme godt ud, det her. Jeg er helt vild med den her måde at lave tingene på. Det kan jeg altså godt lide her. Og skulle du forresten have lyst til at spille herinde, så er det altså også bare at give gas på IP'en, der er nede i beskrivelsen. Der kan du komme ind, og det er en åben server, det her. Så det er super, super lækkert. Visk og alt det der super. Jamen, skal vi så ikke bare komme ud og starte vores egen ø, tænker jeg. Skal vi se, hvad var commanden her. Det var bare slash island. Let's go. Altså, lad os komme i gang. Så skal vi se, hvad er det for noget? The Original Island Duo, det skal vi ikke. Black Diamonds, Expert Only. Jeg tænker, vi skal have en starter. En starterø, det er det, vi skal have. Sådan der. Så har vi noget ekstra mad derovre. Træet har vi. Oh yes. Lad være med at falde ned. Ej, det vil jeg så prøve at lade være med. Lad os lige se, hvad har vi hernede? Der har vi alt det her lækre her. Og vi har, vi skal have noget træ til at starte med i hvert fald, fordi vi skal bruge nogle, saplings. Det er lidt vigtigt. Så det får vi lige styr på. Og så jer, der sidder derude og tænker, hey, hvornår kommer der GH? Så er det sådan, at vi lige pt, der er vi sådan ved at prøve at finde ud af, hvornår omledes vi kan komme til at optage. Fordi der er lidt, folk har lidt andre ting at se til os ved siden af, så det er sådan lidt, vi skal lige have styr på en dato, inden vi går sådan rigtig i gang. Og så må vi se, hvordan omledes det går derfra. Så sådan er det. Og hvis det er dødt, så er det dødt. Og hvis det ikke er dødt, jamen så kommer der noget på et tidspunkt. Og sådan er det altså bare. Der må man altså lige væbne sig lidt med tålmodighed. Kom nu med en sapling. Det kunne være mega lækkert. Vi har ikke nogen ekstra saplings, vel? Nej, det har vi ikke. Så vores ekstra mad der. Oh, please, drop en sapling. Ellers så går det helt galt. Det går helt galt det her. Come on. Drop en sapling. Please. Bare en enkelt. Kan jeg selvfølgelig også bare lade være, så gør jeg det endnu sværere. Jeg tror, det bliver endnu sværere det her. Ingen saplings. Oh, nej. Hvad skal der ske ekstra mad? Hvad skal der ske? Får vi nogle saplings, mand? Hvad skal der ske? Du er fuldstændig ligeglad. Sådan er det bare. Det er lovligt. Og så har jeg også, som I sikkert har lagt mærke til, så har der været lidt stille på kanalen her det sidste stykke tid. Men jeg regner med, at jeg kommer tilbage nu, stille og roligt. Jeg har streamet rigtig, rigtig meget, og vil stadigvæk fortsat gøre det, så der kan godt gå lidt tid mellem de forskellige videoer. Og det er simpelthen fordi, jeg bare har streamet som galt. Og sådan er det bare, jeg har hygget mig så meget med at streame, og vi har fået det her nye, som Promic han har lavet, hvor man kan i chatten inde på Twitch, der kan chatten simpelthen smide ting efter os in-game, og det er simpelthen, det er en meget, meget stressende måde at spille på, skal jeg hilse at sige. Så der må jeg altså endelig komme ind. Der står en masse information inde på min Twitch-side derinde, så jeg håber simpelthen, at I kigger forbi derinde, fordi det er simpelthen underholdende, og chatten har slået mig ihjel så mange gange. Men lad os nu se, hvad gør en klog mand her? Nu har vi jo ikke nogen saplings som sådan. Kan vi komme til shoppen? Kunne det ikke være fedt, hvis vi kunne det? Og se om vi har et eller andet her. Jeg skal bruge noget sapling her. Hvad koster det? 1 for 10.
Har jeg penge? Jeg har 10 præcis. Okay, klik for at købe. Jeg sætter min lid til den her sapling her. Vi planter den, og sådan er det. Det er jo smukt det her. Det skal nok gå galt, det her. Jeg skal nok dø stille og roligt. Oha. Vi skal også lige have lavet en workbench her. Sådan der. Hvor kan vi stille den? Kan vi stille den der? Og så skal vi altså lige have lavet den her. Fordi jeg godt lige tænkte mig at få lavet lidt plads her. Lidt mere plads rundt omkring den her. Så det skal vi altså lige have gjort her. Vi skal selvfølgelig også have lavet noget cobblestone generator på et tidspunkt. Jeg kan selvfølgelig ikke huske, hvordan det er, man laver sådan en der. Det er jo også bare fordi, jeg er mega noob. Og sådan er det. Men lad os se her. Jeg tænker, vi sætter dem her hernede, fordi så spawner der ikke nogen ting ovenpå dem. Nemlig så står de nemlig en halv blok nede, og det er så meget rart, at de gør det, så vi ikke støder på noget lige pludselig. Så lad os lige få lagt lidt gulv på her rundt omkring. Og du skal bare blive stående op på træet der. Stille og roligt. Du skal ikke nyde, at du falder ned, du. Sådan der. Der var også noget med, at man kunne få nogle jobs herinde, så jeg lige. Det skal jeg altså også lige have kigget på, hvad det er for noget. Fordi vi skal jo nok have nogle penge ind, højst sandsynligt, fordi ellers så går det helt galt. Så er jeg simpelthen dead, altså donail, or something, something. Og det skal vi ikke det skal vi simpelthen have styr på. Så lad os lige se her. Lad os lige tjekke jobs. Og se, hvad der gemmer sig af forskellige her. Vi skal have noget job browse, tror jeg lige, vi skal have fat i først. Job browse. Så lad os se, hvad har vi af muligheder her. Vi har woodcutter. Det er måske en meget god idé. Miner. I don't know. Jeg ved ikke helt, om der er en... der må jo næsten være noget mine. Halløj. Nej, det er selvfølgelig, fordi vi tager vores cobblestone generator. Ja. Det er jo rigtigt. Så måske woodcutter og miner kunne være en meget god idé. Jeg tænker lidt, woodcutter er måske nok starten, vi skal gå på. Hvordan er det, vi joiner det her? Er det bare jobs join? Og så woodcutter. Det er det. Så det gør vi lige. Job join. A woodcutter. Sådan der. Så er vi simpelthen woodcutter. Jeg tænker også, hvordan vi joiner skulle også miner. Bare lige for at... Hvad på en sikker side? Der er ikke noget, der hedder miner, eller hvad? Er der overhovedet ikke noget, der hedder miner? Skal vi lige se her. Skal der lige lure, hvorfor er der ikke noget, der hedder miner her? Det hedder sgu da bare miner. Eller kan jeg kun have en? Jobs. Join. Miner. Sådan der. Det var bare lige mig, der var en tumpe til at stave. Og sådan kan det gå. Kan vi twerke? Vi kan twerke, kan vi ikke? Nej, det kan vi ikke. Vi kan ikke twerke, guys. Vi kan simpelthen ikke twerke. Goddammit. Goddammit. Okay, vi skal have lavet lidt mere. Vi skal udvide den her platform her. Jeg tror, det er starten på det her. Det er simpelthen, at vi udvider den her platform lidt. Jeg kunne godt tænke mig at få den lidt bredere og lidt større. Bare lige så vi har lidt plads at arbejde på. Og så skal vi have ryddet området herop og flyttet vores kister og alt det her skal vi have flyttet ud. Men det tager jo nok lige lidt tid, det her med, at vi simpelthen lige skal have lavet alt det her lækre her til at starte med. Sådan er det. Det tager lidt tid. Og især når den er så langsom. Men lad os da lige få vores bone meal her. Der kan vi måske lige hapse her. Lige få op og... Ja, sådan der. Smukt, mand. Så håber jeg eddermame, at der er en sapling i den her. Fordi ellers så er jeg rimelig meget på røven. Jeg har kleine penge, jeg har natter. Og vi skal bruge en sapling. Og saplings, det koster... Ej, nu kan jeg se, nej, det er rigtigt, vi har lige fået woodcutter her, så jeg får penge ind, mand. Nice. Så vi er ikke helt på røven. det er skønt. Sådan der. Level 2 woodcutter, mand. Hvad siger du ekstra meget? Er vi kind of crazy nu? Der var sgu da lige sådan en sapling der. Haps, mand. Er vi crazy nu? Jeg tror nok, vi er crazy. Fordi nu har vi simpelthen bare $14, mand. Vi er mega rige herinde, du. Det kan jeg godt se dig. Det er ikke sådan. Snart, så er vi de rigeste på serveren. Hvad er toppen egentlig på den her balletop? Skal jeg se. Ja, okay, 90 millioner, ikke? Der er lidt vej ekstra meget, der er det da. Det kan du godt se. Men bare rolig. Vi skal nok nå det. Vi skal nok tage toppen på et tidspunkt.
Selvom vi skal bruge, jeg ved ikke, hvor lang tid på at nå den, så skal vi nok, vi klarer den. Vi går til tops her, det gør vi. Sådan der. Se, så er spørgsmålet lidt, hvordan jeg godt kunne tænke mig at få den her udvidet. Hvad vej skal vi gå? Skal vi gå den vej? Skal vi gå den vej? Hvordan kunne jeg godt tænke mig at få den her platform til at se ud? Jeg kunne godt tænke mig, at den her platform i midten, det ligesom blev centrum for det hele. Så jeg overvejer lidt at lægge en ekstra række på hele vejen ned her. Så lad os lige se, hvis vi gør sådan der. Så tager vi den hele vejen ned her. All the way. Hvor er det smukt, mand. Og så kører vi lige ud til kanten af, så lige pas på, at jeg ikke falder ned. Sådan. Ej, vi har en ekstra sapling der. Den skal vi altså lige have lagt i. Ingen grund til at miste den, hvis vi falder ud over. Det vil være mega, mega ærgerligt. De er lidt i høj kurs lige pt. Så det er vigtigt, at vi gemmer alt, hvad vi overhovedet kan få fat i her. Skal vi se. Sådan der. Og sådan der. Hele vejen hen. Og herhen. Og så måske også der. Det kan godt være, det er sådan der. Ja, ja, ja. Lad os lige få sidste hjørne på her. Så burde vi have den hele vejen rundt her. Sådan der. Det har vi også. Hvor er det smukt, det her. Det bliver jo en lækker platform. Og jeg har sådan set også gået og overvejet lidt det her med at streame, måske herindefra, en enkelt dag, eller to, måske, om ugen, og streame herinde fra den her Skyblock her. Fordi vi spiller jo lige nu, der spiller vi jo rigtig meget inde på Promix Server, og det er super underholdende, men en gang imellem, så skal der altså også lige lidt afslappende Minecraft til, hvor man ikke bliver jagtet af chatten. Og det har Ekstra Mad selv sagt, det har han givet mig ret i. Så det kunne være mega rart med sådan lidt standard hygge Minecraft der. Det kunne være lækkert lige at give gas på det. Så der har jeg sådan set også gået og overvejet herinde, om vi skulle gøre det. Fordi det er en super hyggelig server herinde. Lækre mennesker, lækre server, og det hele, det spiller bare, så det kan kun varmt anbefales, at man lige tjekker ind, hvis man ikke lige kender Minelife her. Det vi gør nu, det er, at vi lige markerer det her, så jeg ligesom ved, hvor midten er i det hele, og vi lige har styr på det hele, sådan der. Fordi så er det her, at vejen kommer til at gå ud til næste område, hvis man kan sige det sådan. Det er ikke noget, der kommer til at I kunne se. Altså, I kommer ikke til at kunne se det her i det færdige resultat. Det her, det er bare hjælpestreger for mig. Men lad os se her. Hvad har vi? Dum, dum, dum. Vi har træ. Vi har den der. Vi har saplings. Vi har saplings her, der gror. Det er lækkert. Kan vi ikke lige få den der? Ja, det var så den ekstra mad. Så skal du lige gå væk. Ja, jeg ved godt, du vil kæle. Men du skal ikke stå oven træet, mate. Så kan det ikke vokse. Det er lidt der, den ligger. Så hvis du bare holder dig væk fra den der, så er det bare super duper fan freaking fantastisk. Og jeg tror, at det må være nok for den her en gang. Det her, det var simpelthen første afsnit herinde fra Minelife-serveren. Jeg håber simpelthen, at du kan lide, hvad du ser. Og sådan er det. Kan du ikke lide det, så er der ikke noget at gøre ved det. Sådan er det altså bare. Jeg hygger mig i hvert fald med det her, og jeg håber, at I også har hygget jer med at kigge med. Fordi det er lang tid siden, at vi har lavet en Skyblock-serie, og jeg tænkte, nu var det endelig tid. Og ekstra meget her. Han er bare super glad for, at I også kiggede med. Og så ses vi simpelthen i næste omgang, ikke? Ja, det gør vi der, det gør vi. Ja. Super duper. Kan I hygge jer? Vi ses på grillen, eller inde på Twitch. Meget snart. Hej.